Hvad skal du lave? Jeg skal lave pølle sammen med Tim. Jeg er her endnu. Var det godt. Laver vi pølle her? Ja, vi gør sådan her. Og så ryster vi Jeg skal lige... For en god ordens skyld, så skal jeg lige høre, er I kommet frem til en konklusion på gårdagens store spørgsmål? Det er jo ikke noget, jeg snakker om. Omkring bjørnen? Hvis man skulle vælge mellem sex og en pølse, hvad vil man så helst? Hvad man helst vil undvære. Det var sådan set det, det var spørgsmål. det der med, at det ene udelukker jo ikke det andet. Nej. Man kan godt knalde og spise hotdog på samme tid. Ja, også på samme tid, ja. Så det er et højt niveau, det her. Det er det, ja. Og det har vi taget lang tid om at nå frem til. Se, her har vi jo vores formand. Hej. Hej. Hvad vil du helst have, sex eller pølse? Og du må godt sige, at du vil have begge dele på samme tid. På samme tid? Ja. Det er sådan en dobbelt. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Sex og pølse. Jeg advarer lige, det her det kommer med på generalforsamling. Nå, jeg tror, det kommer ud at ligge som dagens klip. Ja.